Store Blåkilde er den største, og vel nok også en af de smukkeste bassinkilder, vi har. Selve bassinet er mere end 12 meter bredt og 4 meter dybt, og kilden giver mere end 150 liter af det fineste klare vand i sekundet. Store Blåkilde har sikkert fået sit navn efter de smukke blå farver i kilden. Men en anden forklaring kan være, at navnet er en afledning af blodkilde, altså en offerkilde. En anden, meget smuk bassinkilde er Gravlevkilde. I modsætning til sump- og strømkilderne er der ikke så mange forskellige smådyr i bassinkilderne, for smådyrene vil helst være i strømmende vand. Stor Blåkilde har også en lille søster, Lille Blåkilde. Det er en strømkilde. Kilden strømmer direkte ud af jorden fra foden af skrænten, og lige rundt om vælter vandet op flere steder. Rold skovområde giver gode betingelser for kilder, for kalklaget ligger tæt ved jordens overflade, og vandet kan let strømme op gennem sprækker i kalken.